Vi læste Apostlenes Gerninger 2, 1-13 til indledning. Det beskriver lidt om, hvad der skete den dag, som vi også fejrer og kalder pinsedag. Og helt ærligt, nu laver vi lige en ærlig håndsoprækning, okay? Hvor mange af jer ville komme med samme kommentar, end de er fulde? Ja, det ville jeg godt nok også. Hold fast, mand, hvor må det bare have været mærkeligt. Det var den dag, hvor den her flok, de gik fra at de havde siddet og bedt sammen og hygget sig sammen, til at nu trådte de frem. Senere i kapitlet, der er Peter så modig, så han siger til en kæmpe flok: livets fyrste dræbte I. Omvendt jer. De var gået fra og siddet inde, måske været lidt nervøse, meget spændt på, hvad der skulle ske. Så træder de ud af skyggerne, kan man sige, med en tydelighed og en risikovillighed. De var villige til at satse det hele. Og pinsedag er en festlig dag. Jeg havde overvejet, om vi skulle have flag sådan over det hele. Men for at være helt ærlig, så nåede jeg det ikke. Man kan nemlig godt kalde det en slags kirkens fødselsdag. Og uden pinsedag, så tror jeg faktisk, det har været lidt tamt. Vi fejrer, at Helligånden kom, og at vi fik en fantastisk gave. At vi fik mulighed for, at vi lige nøjagtigt der, hvor vi er, som vi er, med det liv, som vi lever, kan få lov til at komme direkte til Gud. Helligånden er alle steder, og Gud kan møde dig alle steder. Og jeg prøvede sådan at kigge lidt på, hvad kalder man Helligånden igennem Bibelen? Eller i hvert fald nogle af de ord, der bliver sat på Helligånden. Og nu bliver der en masse ord, okay? Som jeg ikke går en masse ned i. Det håber I kan leve med. Ellers må jeg selv gøre det. Helligånden bliver beskrevet som kraften fra det høje, eller ånden, som daler. Ånden, som blæser, hvorhen den vil. Helligånden bliver beskrevet som Guds skaberkraft i skabelsen. Ånden, som er den, som levende gør. Helligånden, som den, som bygger kirken. Den treenige Guds kommunikationsenhed til os mennesker. Helligånden er talsmanden og trøsteren. Helligånden er advokaten, som hjælper os til at tale, som forsvarer os. Helligånden er sandhedens ånd. Helligånden forløser og forsoner. Helligånden er vores forbeder. Helligånden er vores udruster. Ja, det er lidt af mundfuld, ikke? Helligånden indvarsler, fortæller en ny virkelighed. Wow! Gud ønsker ikke længere at være på afstand. Han kom igennem Jesus. Og Helligånden kom, fordi Gud ønsker at være lige midt i blandt os. Med vores glæder og med vores sorger og kampe. Han ønsker fællesskab. Og det er en vild dag, jeg synes, vi fejrer i dag. Helligånden er her, og han ønsker at forløse vores liv. Og sådan for at gøre det lidt enkelt for mig, så har jeg i dag valgt at bygge prædiken op omkring 3 kald. Og det første kald, det er kaldet, et kald til åndens frugt. Der står i Galaterbrevet 5:22-23. Men åndens frugt er kærlighed, glæde, fred, tålmodighed, venlighed, godhed, trofasthed, mildhed og selvbeherskelse. Alt det der loven ikke imod, siger Paulus. Paulus siger, sådan burde det være, der hvor Helligånden er. Der hvor Helligånden får plads i mennesker, der burde det være virkeligheden. Og så siger han faktisk noget lige før. Og jeg ved godt, det er totalt upædagogisk, at jeg gør det her nu. Men så kan det være, at jeg kan huske det. Fordi han starter faktisk med modsat at sige kødets gerninger. Og så siger han, er velkendt, utugt, urenhed, udsvævelse, afgudstyrkelse, trolddom, fjendskaber, kiv,
misundelse, hissighed, selviskhed, splid, klikker, nid, drukkenskab, svir og mere samme slags. Men åndens frugt skaber liv. Åndens frugt skaber glæde, skaber håb. Åndens frugt forvandler liv. Åndens frugt løfter mennesker op. Åndens frugt spreder kærlighed. Åndens frugt mennesker er fantastiske mennesker at være sammen med. Og jeg må sige, at jeg længes efter mere af åndens frugt i mit liv. Mere og mere og mere. Jeg tror på Gud, han virker, og jeg tror på mirakler, og det skal vi komme tilbage til lige om lidt. Men mere end jeg længes efter mirakler og de her overnaturlige ting, så længes jeg mere efter åndens frugt i mit liv. Tænk sig, hvis åndens frugt blev sagt om dig og mig som mennesker. Helt ærligt, det vil forvandle verden omkring os. Det vil forvandle kirken. Tænk sig, hvis det rygte, som gik ude i byen, rugede rundt omkring, det var, at i kirkerne, der er kærlighed, glæde, fred, tålmodighed, venlighed, godhed, trofasthed, mildhed og selvbehersket. Dem, der kommer i de der kirker rundt omkring i Aalborg, det er sådan, det er. Tænk sig, hvis det var virkelighed. Og jeg er lidt hård i dag, det må jeg undskylde på forhånd. Men hvis det var virkeligheden, at det var det rygte, der gik, så var der ikke plads herinde. For så ville folk strømme til. Og jeg må sige, at jeg længes efter det. Og det er ikke så ofte, jeg nødvendigvis fortæller om en film. Men i dag kunne jeg godt tænke mig at fortælle om en film, der er baseret på rigtige begivenheder. For jeg så en film her for nylig. Jeg har faktisk set den 2 gange inden for 1,5 måned. Og den hedder Jesus Revolution. Og jeg så den på, jeg fandt ud af, at den var på Viaplay. Jeg ved ikke, om man skal disclaimer det reklame, men det var der, jeg fandt. Men jeg så den, og den handler om den revolution, den vækkelse, der var blandt rigtig, rigtig mange i 60'erne og 70'erne i USA, blandt hippiebevægelsen. Jeg ved ikke, er nogen af jer, der har set den? Er der nogen af jer, der har set den? Fantastisk film. Men jeg kunne godt tænke mig, og det er baseret på virkelige begivenheder, så beklager jeg ødelægger det for nogen, hvis de skal tage hjem og se den. Vi kan godt se den alligevel. Men der er sådan en scene, hvor Chuck Smith, som er præsten, og det er en rigtig levende mand, han var sådan en, der sad og kiggede på nyhederne og irriterede sig over de der hippier, der gik og lavede ballade. Så udfordrer hans datter ham og siger, hvad hvis du mødte en? Og så møder hun tilfældigvis en kristen hippie. Og hun møder ham her, han møder ham her, Chuck Smith. Og han har det her citat, og jeg har ikke fået faktatjekket, om det også er det, der blev sagt i virkeligheden. Men i filmen siger han sådan her. Om de mennesker, hippierne, så siger han, de leder efter alle de rigtige ting på alle de forkerte steder. De har jo brug for dig. De har brug for Jesus. Og han tager det så ind over sig og inviterer ham her ind. Og det skaber sådan lidt opstandelse. Og undskyld, hvis jeg på forhånd, I skal ikke tage det personligt. Men jeg kunne ikke helt lade være med at grine en gang imellem, fordi jeg tænkte, det kunne udseendelsesmæssigt i forhold til kirkesal, kunne det godt minde lidt om Betania. Og nogle af de ting, som folk nogle gange er nervøs for, når jeg snakker med folk herinde, det kunne også godt minde om Betania. Undskyld. Men der sker jo så det, at de her hippiefolk, de begynder at komme ind til gudstjeneste. Og så bliver Chuck Smith kaldt ind af hans menighedsråd og siger, det går simpelthen ikke. Du skræmmer alle dem, der giver til kirken væk. De går jo bare tær. De ødelægger gulvtæppet. Og han tænker, okay, hvad skal jeg lige gøre?
så sker der så det søndagen efter, altså i filmen her, så er der så sådan en lang kø uden for kirken. Og det er så fordi, at præsten han sidder og vasker alle de der hippiers fødder, inden de kommer ind i kirken. Og så afslutter den så dagens prædiken med at sige, eller han begynder den måske endda med at sige, i dag, så vil jeg gerne sige, her, der er alle velkommen. Alle er velkommen her. Men alle er også velkommen til at gå igen. Hvis de ikke har lyst til, at alle skal være velkomne her. Og menighedsrådet rejser sig op og går ud, undtagen en gammel mand, som rejser sig op først sammen med de andre. Så i stedet for at gå ud, så sætter han sig over blandt hippieflokken. Og der sker så en masse ting, fantastiske ting, i løbet af den film og i løbet af den bevægelse, hvor masser af mennesker møder Jesus. Men jeg tror let, at vi kan blive optaget af alle mulige ydre ting, når vi er sammen som menighedsfællesskab. Hvordan tingene ser ud, hvordan mennesker ser ud, som egentlig kommer i fællesskab, hvordan de opfører sig. Om de nu lever et ordentligt nok liv til, at de må være iblandt os, eller ej. Og vi kan lave alle mulige lister og forventninger til hinanden, og til mennesker, som vi møder, som helt ærligt ingen kan leve op til alligevel. Jeg kunne godt tænke mig at udfordre jer i dag, til at vi skal være åndens frugtmennesker. Med kærlighed, med glæde, med håb, med tålmodighed, med mildhed, med overbærenhed. For hvis vi er åndens frugtmennesker, og længes efter det mere end noget andet, så er der plads til mennesker. Så er der plads til, at mennesker får lov til at erfare Guds kærlighed. Og når vi får lov til at erfare Guds kærlighed, og den genoprettende kraft, der er i kærligheden, så vil menneskers liv blive forvandlet. For ja, selvfølgelig har vi da engang imellem brug for nogle rammer. Selvfølgelig har vi brug for noget opdragelse og forvandling. Det har jeg i hvert fald igen og igen. Men vi begynder med mødet med Jesus. Vi begynder med Helligåndens frugt og arbejde i hver enkelt af os. For jeg ved ikke med jer. Men hvis I ikke møder kærlighed først, hvis I ikke oplever, at det menneske, I står overfor, det fællesskab, som I er midt i, elsker jer, har vi så egentlig lyst til at tage imod det, der kommer? Har vi egentlig lyst til at tage imod Guds nåde, Guds tilgivelse? Hvis det ikke er det første møde med Jesus, som driver værket. Og kære jer, det er ikke et liv, som vi kan leve alene. Det kan vi kun i Guds kraft. Derfor er et andet kald, et kald til åndens kraft. I Apostlenes Gerninger 1:8 stod der: men I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer. Og I skal være mine vidner, både i Jerusalem og i hele Judæa og Samaria og lige til jordens ende. Der står i Markus 16: og disse tegn skal følge dem, der tror. I mit navn skal de uddrive dæmoner, de skal tale med nye tunger, de skal tage på slanger med deres hænder, og drikke de dødbringende gift skal det ikke skade dem, og de skal lægge hænderne på syge, så de bliver raske. Wow! Det lyder som et ret spændende liv, ikke? Og det er vi kaldet til. Og det skal vi træde ud i. Men der er et lille element her i dag. Og det er ikke fordi, at det skal vi, og det skal vi leve ud, og det skal vi få lov til at opleve. Men nogle gange, så tror jeg, det kan blive så let et fokus for os. Vi skal opleve mirakler, vi skal opleve alle de her ting, så vi bliver helt forblindet. Og tænker, det er jo det her, der er tegnet på, at vi er en ordentlig kirke, om vi oplever det her. Jesus han sagde faktisk i Johannes evangeliet 13, så siger han, et nyt bud giver jeg jer. I skal elske hinanden, som jeg har elsket jer, skal også I elske hinanden. Derher kan alle vide, at I er mine disciple, hvis I har kærlighed til hinanden. Det er kendetegnet. Kærligheden er kendetegnet på at være en efterfølger af Jesus. Og vi kan jo spørge os selv, hvad er det egentlig, der er frugten omkring os? Og jeg har meget at gå på. Og det tror jeg også, vi har som fællesskab.
For hvis kirken er et sted, hvor bagtagelse, konflikter, utilgivelse, facade, hårdhed og manglende noget trives, så lever vi ikke efter det største tegn, som Jesus han egentlig sagde skulle være kendetegnet på os. Vi bærer hverken åndens frugt, og vi lever heller ikke åndens liv. Åndens liv kan og vil føre til mirakler. Det er en naturlig ting. Der hvor Helligånden gør noget, der sker der bare nogle vilde ting, og det er mega fantastisk. Men først og fremmest, så burde et åndens liv føre til et liv i Guds genoprettende nåde, og for dig selv, og for mennesker, som du lever med. Og det burde føre til et menighedsfællesskab med kærlighed og ægte omsorg. Det tredje kald er et kald til et liv i kilden. På festens, i Johannes 7, 37 står der, på festens sidste og største dag stod Jesus frem og råbte, den der tørster skal komme til mig og drikke. Den der tror på mig skal det gå, som skriften siger, fra hans indre skal der rinde strømme af levende vand. Vi har simpelthen brug for at stille os i kilden. Vi har simpelthen brug for at blive fyldt på af det levende vand. Jeg tror nogle gange, så kan vi falde til den tanke, at vi skal bare have en spændende vision. Vi skal bare have folk, der ser bedre ud end Philip, og som er mere veltalende end Philip. Så skal det nok gå. Han skal bare ud, eller det skal være noget andet. Sådan kan vi nogle gange måske tænke, at vi skal bare have det. Men kære venner, vi bliver nødt til at stå i kilden. Vores menighed, vores projekter, vores liv skal ikke være drevet af bare, hvad vi hiver afsted i vores egen kraft, eller hvad vi kan formulere, men ved at vi er ture og stille os i kilden. Og jeg har før brugt det her billede, det får jeg altså lige igen. På Thyholm. Jeg havde egentlig planlagt, at jeg ville fylde dåbsgravene lidt op, og så vi skulle vade igennem alle sammen med vand. Altså, min kloge kone sagde, at det var en dum idé. Men på Thyholm, der er der et sted, der hedder Den Hellige Kilde, som ikke er særlig stort, som er sådan. Og så er der sådan en kilde, der løber ud. Og den der kilde, 10.000 liter vand kommer der op ned for undergrunden i døgnet. Den kan ikke fryse til. Det er samme temperatur hele tiden. Fordi det hele tiden kommer frisk vand. Kære venner, vi skal stille os i kilden. Og det er ikke, hvor højt vi hopper, eller hvor højt vi råber. Vi er forskellige, og fred være med det. Det er okay, at vi er forskellige, og nogle de er mere højlytte end andre. Sådan skal det være. Men vi er kaldet til ikke at bare bære verden selv, men at stille os i Guds kilde og få lov til at opleve, at lige så stille, så finder vi kræfterne. Og nogle gange så er det pav, og vi bliver blæst tilbage over, hvad der sker. Men ofte, så tror jeg, det skal være sådan, at vi skal stå i den der kilde. Og lad os fylde, og lad os finde kraft og finde liv, finde kærlighed, finde omsorg, finde håb. Så ja, så vi lader os gribe af Jesu befaling og gå ud og forvandler verden. Så ja, at vi faktisk er lys og salt i vores verden, i vores nærmiljøer, arbejdspladser og fritidsinteresser. At vi faktisk er mere end bare, at vi er der. Og jeg tror sagtens, man kan leve et liv på arbejdspladser og alle mulige steder, uden nogensinde at være et lys. Og når jeg i dag snakker om det her med, at vi skal stå der og så gå ud og leve, så handler det ikke om, at vi skal se på andre mennesker som mine projekter. Men når jeg lever som en kristen, som er elsket for at kunne elske, så sker der noget omkring os. Og heldigvis, så ved jeg, at mange af jer kan fortælle fantastiske historier om det. Om hvordan I har fået lov til at opleve at være et lys, og være en hjælpende hånd, og være en støtte midt i livet, som det faktisk er. Fantastisk. Men jeg tror, vi har brug for at leve der i kilden, så vi ikke bliver en forhindring med alle vores regler, med alle vores hegn, som vi prøver at sætte op for mennesker, for at de skal passe ind i vores kontekst. Men vi faktisk tør at leve i kilden selv, og tør at føre mennesker til kilden,
før de lever op til alle vores regler og alle vores tanker. For det er kun der, at den virkelige forvandling sker. Så kære venner, vi skal simpelthen til at rive nogle hegn ned. Vi skal simpelthen lade være med at stå og være så optaget af at bygge de her mure. Fordi det er kun, når vi forstår, at det er kilden, det er Jesus, som vi skal lede mennesker til, og ikke altid vores forståelse af ham. De gode nyheder, som vi skal ud og fortælle mennesker, som vi skal leve i, er jo, at du er elsket, og du er værdifuld. Og derfor, så lever vi. Derfor, så kan vi få lov til at fejle. Derfor, så kan vi få lov til at være fællesskaber og leve sammen med mennesker, hvor vi falder en gang imellem. Og vi dummer os, og vi har brug for omsorg. Vi har brug for, at der er nogen, der siger, at det er en god idé, Philip. Eller, det er en god idé. Men vi gør det i kærlighed, og vi løfter hinanden op, i stedet for at stå og pege på hinanden. Er det ikke lettere at stå sådan her med mennesker og sige, jeg tror altså ikke, det er særlig smart det der, end at stå sådan her og pege på mennesker og sige, du er dum. Et liv i kilden, det gør, at vi stoler på, at det er Jesu menighed, og det er ikke mit ansvar at stå og tvinge mennesker til at tro på det samme som mig. Jeg ved, jeg har brug for Guds genoprettende nåde igen og igen i mit liv. Jeg har brug for, at der er et sted, og en, som tager imod mig, som omfavner mig, som løfter mig op, som vil mig. Et sted, som ikke er båret af. Et sted, hvor jeg kan være, som ikke er båret af, hvor meget jeg kan bidrage til fællesskabet. Prøv lige at tænke på det. Men et sted, hvor jeg kan få lov til at være, også når jeg ikke kan bidrage til fællesskabet. Jeg tror, vi har brug for det. Vi har brug for at få lov til at være der, hvor vi kan blive trøstet, hvor vi kan blive opdraget. For ja, selvfølgelig er det da noget rod, hvis man kommer ind og sviner tæppet til, at Augustin han skal stå 3-4 gange om ugen og stå, og Augustin, det er vores pedel, der sidder dernede, og han skal stå igen og igen, han støvsuger i øvrigt utrolig meget her i kirken. Selvfølgelig skal vi da hjælpe hinanden. Selvfølgelig kan der være ting en gang imellem, som vi har brug for at få opdraget og få lov til at rense ud. Men jeg ved, at jeg har brug for Gud, og jeg har brug for mennesker, der elsker mig højt nok til at gå sammen med mig. Også der, hvor de måske har lyst til at vende sig væk. Vi bliver klogere hele tiden. Vi bliver klogere på sandheden, for det er Jesus, som er sandheden. Og i dag så vil jeg også sige, der hvor du og jeg møder mennesker, som står og siger, jeg er perfekt. Jeg er uden fejl. Jeg har forstået alt rigtigt. Nu skal jeg fortælle jer en hemmelighed. Er I klar? De er fulde af løgn. Fordi det er kun Jesus, som fuldt ud ved det hele. Vi andre prøver, vi andre vandrer, men sandheden findes kun fuldt ud hos Jesus. Og jeg kan ikke give jer en plan for, hvad Helligånden ønsker de næste år i Betania. Jeg har ikke nogen 5-årsplan. Tro det eller ej, så har jeg faktisk været her i 9 år lige om lidt. Nej, det er 1. august, men tak. Der er nok nogle ting, der er anderledes. Nogle af dem er måske gode, nogle af dem er måske dårlige. Jeg kan simpelthen ikke fortælle jer helt præcis, hvad der kommer til at ske fremover. Jeg synes, der er så mange udfordringer i vores verden. Der er så mange ting, som vi skal tage stilling til. Om alt muligt. Det kan både være krig, det kan være etik, det kan være samliv, alt muligt, som vi skal stå og tage stilling til. Og jeg kan ikke sige sådan og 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 sådan. Men jeg kan fortælle jer, at jeg har tænkt mig at stille mig i kilden. Og jeg håber så sandelig, at I har lyst til at stå der sammen med mig. At vi ikke altid ved, hvad der sker, men at han ved det.
Vi kan få lov til at opleve Helligåndens vejledning, Helligåndens udrustning, skridt for skridt. Vi kan få lov til at opleve åndens frugt vokse i vores liv. Og i vores fællesskab. Vi kan få lov til at opleve åndens liv med alle de ting, det medfører. Og det kan vi, fordi vi har valgt at sige, vi ved ikke alting selv. Derfor stiller vi os i Guds kilde med vores liv. Lad os bede sammen. Helligånd, tak fordi at du er kilden, som fører til liv. Og jeg beder dig om, at du må tale og virke lige her midt i blandt os, lige nu. Du ser, hvad hver enkelt har brug for. Og man har brug for at blive trøstet, og man har brug for at blive udfordret. Jeg beder dig om, at du må virke og gøre dit værk. Helligånd, lige nu og her. Du kender hver enkelt hjerte lige nu. Du ved, om der er nogen, der har været på afstand fra dig, og som gerne vil tilbage til dig. Og det oplever jeg lige nu, at der måske er. Det kan godt være, at der ikke er, og det er okay. Og du skal ikke give dig til kende. Men jeg tror måske, at Gud siger til nogen lige nu, at du er velkommen hjem hos mig. Ikke på grund af det, du har lykkes med, men fordi du er mit barn, og du er velkommen hjem hos mig. Det tror jeg, at Gud han siger til nogen lige nu. Og Helligånd, tak fordi, at du vil møde os lige der, hvor vi er. Og tale til os og opmuntre os. Og bære os. Kom, Helligånd, og gør dit værk lige nu. I Jesu navn. Amen. Hvis du kan mærke,